Christian Julius de Meza blev født i 1792 og døde i 1865. Han huskes især som generalen, der trak den danske hær tilbage fra Dannevirke i 1864 og derfor blev fyret, selvom beslutningen militært set var fornuftig. Han begyndte sin militære uddannelse som 12-årig og deltog allerede som ung i Københavns forsvar under englændernes bombardement i 1807. Efter flere år med langsomt fremskridt blev han i 1821 sproglærer i tysk og fransk, som han også skrev en bog om. Under treårskrigen, som varede fra 1848 til 1851, viste de Meza stort talent som officer. Han udmærkede sig ved kampene ved Borg, Slesvig og især ved slaget ved Fredericia i 1849, hvor han spillede en vigtig rolle i den danske sejr. Det blev et vendepunkt i hans karriere, og han blev kendt som en dygtig og modig leder. I 1864 blev han udnævnt til øverste kommanderende for hæren. Da Frost gjorde stillingen ved Dannevirke umulig at forsvare, besluttede han med støtte fra sine generaler at trække hæren tilbage. Selvom tilbagetoget reddede mange soldaters liv, blev han mødt med voldsom kritik og afskediget kort efter. Da Meza blev beskrevet som en sær, men klog mand, der ofte traf sine beslutninger alene, og som historien siden har vist, ofte er de rigtige.